Jeg tog ind og så AGF mod OB i Superligaen. Det startede med, at vi tog derhen i bil. Så begyndte det at regne. Det var lidt irriterende. Men så kom vi ind på stadion, så spillerne opvarme. Og så gik spillerne ind på banen efter det. Og så gik der 21 minutter, så scorede James Bougeda et fremragende mål. Og hvis du spørger mig, så vil jeg kalde det for rundens mål i Superligaen. Og så gik der måske 4 minutter, og så scorede Jan Fitze Arp for OB. Så gik der nogle minutter igen, så scorede Jan Fitze Arp igen til at gøre det til 2-1 til OB. Og OB-fansene gik fuldstændig amok. Det var helt vanvittigt, hvor højt de kunne råbe. Og så gik resten af kampen med, at der stod 2-1. Så i det 79. så scorede der AGF's nummer 29, Rasmus Karsten. Og det gik fuldstændig op. Og det regnede også meget inde på stadion. Så vi smuttede cirka 10 minutter før. Så det var det. Så vil jeg bare sige hej og have en god dag.